Hemmeligheden bag dansk børneteater. I år har vi landet teaterfestivalen her på Frederiksberg, så rigtig hjertelig velkommen og god fornøjelse. Aprilfestivalen er en enestående mulighed for at vise alle børn i kommunen den store fornøjelse, der er ved at gå i teateret. Og samtidig så også gøre opmærksom på, at vi på Frederiksberg rent faktisk mener og tager kulturlivet ganske alvorligt, selvom det er meget underholdende. Altså, jeg prøver altid at få meget og have meget ro på i mine forestillinger, så der er plads til, at de får ro på, og at de får tid til at indtage det, de ser, og mærke efter, så det ligesom lærer sig i deres krop. Fordi tit, når man ser fjernsyn, for eksempel, så går det jo bare lynhurtigt, børne-tv eller tegnefilm. Så jeg synes, at det er vigtigt at lære dem ro og fordybelse. Altså, hvis vi kan lide det, så tænker vi, at så kan de nok også godt lide det. Altså, det giver jo en stemning. Men det er faktisk meget generelt, at vi tænker på, hvad vi selv tænder på, og hvad vi også tror, at vi ville have tændt på, da vi var 2-5 år. Det visuelle, altså vi har jo opdaget, at når man prikker til en ting, og sådan begynder at dreje, det gider de godt se på i rigtig lang tid. Og det gør vi andre jo også, hvis vi lige slapper af. Men det der med at kunne fordybe sig i bevægelsen og det visuelle, det synes jeg, vi har opdaget ved at arbejde for børn. Den her, det er den eneste, vi har for den lille aldersgruppe. Og der har vi bevidst lavet uden ord, og at det var en rejse, som ikke har den vildt store dybde. Det handler jo lidt om noget venskab og gerne ville slippe fri, og så bliver man alligevel venner. Men normalt laver vi faktisk for aldersgruppen 5-12 år, og der er helt vildt meget dybde. Det er altid nogle emner, meget store emner, som jeg går og slås med, og jeg godt vil vide noget mere om, og som jeg så tænker, tænk, hvis jeg havde vidst noget om det, da jeg var 5-12 år. Så faktisk har vi rigtig meget dybde i vores forestillinger og arbejder meget med humor, for at vi tror på, at så åbner folk deres hjerter, og så kommer der noget ind, og nogle horisonter bliver åbne. Det er rigtig skægt, fordi det at se, hvordan han reagerer på en forestilling som denne her, og hvor meget de alle børnene ligesom bare med, er en kæmpe oplevelse for nogle forældre. Min erfaring det er, at det med at se, være i øjenhøjde med børnene, høre dem, tage dem alvorligt, se dem, anerkende dem. Altså, børn skal anerkendes, de skal ses, vi skal høres, vi skal være set i vores dagligdag. På den måde får vi også noget at kunne sige til hinanden. Hænderne op bag ryggen, og det gælder også børnene. Forsøg på at have en myndighed, men også have en omsorgsting, så det føles sig trygge. Jeg tror, det er, jeg kan ikke komme med råd til nogen. Jeg tror, det er det bedste, at man selv finder ud af det. Jeg tror på, at børn er individer, som har de samme behov og ønsker, og stiller de samme spørgsmål til tilværelsen, som voksne mennesker stiller. Og derfor også har krav på nogle ordentlige, om ikke nødvendigvis svar, så der er noget ordentligt materiale at arbejde videre med. Hans to kæmpemæssige ører. Alle kiggede på den store Mahmoud Mahal. Er det dig, der har lavet ham? Er det virkelig dig, der har lavet ham med de kæmpe store ører? Nej. Godt. Okay. Ja, det var faktisk rigtig godt. Vi snakker faktisk meget direkte med børnene. Og de engagerer sig meget i forestillingen. Det er lidt ligesom en fodboldkamp på en måde.
Og det vi oplever, det er, at i København er energien simpelthen bare højere. Altså de er mere direkte, mere in your face på en eller anden måde, hvor i Jylland er det ligesom om, de holder lidt mere igen. Ligesom skal lige se os lidt an på en eller anden måde, hvor her der går de amok næsten med det samme. Så det er to forskellige energier at arbejde med. Christine får sin passion for børneteater, når hun kan give noget videre til børnene og tale til dem på deres eget sprog. Det er et publikum, som man aldrig er i tvivl om de er med i forestillingen eller de ikke er med i forestillingen. Fordi det, hvis man kan altid være sikker på, at hvis de keder sig, så giver de udtryk for det. Så kentauren fandt det. Så kentauren fandt det. Og så fundet ud af hen ad vejen også, hvordan vi havde den idé med, at de skulle op og ro, og de skulle være mere med i selve forestillingen osv. Det tog noget tid at finde ud af det. Vi har nogle gange, inden vi rigtig fandt det rigtige greb på, hvordan vi kunne gøre det, så er vi blevet overfaldet op til 35-40 børn op i sofaen, når de skulle op og ro, så vi kunne slet ikke håndtere. Ja, kom ind i rullet. Kom nu, mig. Ja, ind i rullet. Ja, det er godt. Og tak, fordi I kom. Tak fordi I kom og lyttede med.